Nokia er tilbage. Så svulstigt lyder det fra Nokia selv, når de taler om deres nye N8 med det nye Symbian 3. Men det er en undervej endnu, inden de er tilbage, hvor det er rigtig sjovt. Velkommen til MobilTV. Det er lidt pudsigt, at Nokia skal stå og pudse op om, at de nu er tilbage på mobilscenen med deres nye N8. Som verdens største mobilproducent burde de jo aldrig have været væk. Men sandheden er jo, at de har haltet efter producenter som Apple, Samsung og HTC. I hvert fald blandt high-end-telefonerne. Det er Symbian 3, der ligger på N8. Symbian er tidligere blevet kritiseret for at være alt for besværlig at bevæge sig rundt i. Nogle gange skulle man trykke to gange for at åbne en funktion, andre gange én gang, og det hele var bare sådan lidt øvbøv at bevæge sig rundt i, især hvis man har prøvet Android-mobiler eller iPhone. Men det har Nokia rettet op på nu, så alt kun kræver ét klik, og det gør den altså langt federe at bruge end tidligere, når det gælder Symbian. Visuelt er der dog ikke sket det helt store med Symbian, så det ligner sig selv. Det er bare lettere at bruge nu. Jeg kunne dog godt have ønsket mig lidt hurtigere flow, når man for eksempel bladrer mellem startskærmene. Der er for eksempel meget bedre flow i iPhone 4. Man kan altså have flere startskærme på mobilen, som jo er trenden nu, men jeg har faktisk kun behov for to, for jeg kan simpelthen ikke finde nok indhold eller widgets, og her kommer Symbian altså noget til kort over for konkurrenterne. Udbuddet af apps er ganske enkelt ikke godt nok endnu. Skærmen er ellers flot og skarp, 3,7 tommer stor, det er faktisk en rigtig passende størrelse, og gør, at N8 holder sig på et fint niveau størrelsesmæssigt, så den passer fint i lommen. Knappen her nederst til venstre kan bruges til to ting. Den giver adgang til menuen med et enkelt klik. Holder man den inde, så kan man se alle de programmer, man har gang i lige nu, og det er så let at lukke de programmer, man ikke bruger. Musikafspilleren er en af de funktioner, som er blevet langt flottere visuelt og også bedre i brug. Og også spilmæssigt fungerer N8 rigtig godt. Der findes ikke så mange rigtig fede spil, men spillet Angry Birds findes til den, og her er allerede tale om en spilleklassiker. Og det er sjovt at vende vendende, også på N8. Derudover findes der også et sjovt rumspil, hvor man styrer sit fartøj ved at hælde mobilen, og på samme måde styrer man også bilen i bilspillet Need for Speed, der også har høj underholdningsværdi. N8 kommer selvfølgelig også med Ovi Maps med fuld navigation, og det fungerer faktisk rigtig godt og flot på den store skærm. Ovi Maps følger jo gratis med, så det er et godt argument for at bruge penge på N8. Det skal man dog ikke gøre, hvis man bruger sin mobil rigtig meget til at surfe på nettet med. Zoomer man ind på en artikel for at få større bogstaver, tilpasses siden nemlig ikke til skærmen. Derfor skal man ikke blot bladre op og ned for at læse artiklen, men også fra side til side. Det er simpelthen for dårligt, og det har konkurrenterne fået styr på for længe siden. Det, som Nokia i den grad kommer til at sælge deres N8 på, er på kameraet. Og det lyder også sindsoprivende godt på papiret. Det er 12 megapixel, autofokus, Carl Zeiss optik og rigtig blitz. Og billederne skudt med N8 bliver også rigtig gode. Men de bliver ikke markant bedre end billeder skudt med f.eks. iPhone 4. Billedet her er skudt med Nokia N8, mens det andet er skudt med iPhone 4. Begge ved højlys dag. Og selv når man printer dem ud, så er det altså ret svært at se forskel på de to billeder. Derimod så klarer N8 sig noget bedre, når det gælder mørke billeder. Der sidder simpelthen en kraftigere blitz i N8 sammenlignet med iPhone 4, og man kan se, når man går lidt i detaljer, at iPhone 4 går ind og behandler billedet, så der kommer noget mere støj på dem. Og det er typisk i festlige lag lidt mere dunkle omgivelser, hvor man bruger kamera i sin mobil til at skyde billeder med. Jeg synes nok, at N8 har det bedste kamera i en mobil i dag, men det er ikke sindsoprivende meget bedre. Men bedøm selv. Du kan hente billeder og skudt med Nokia N8 og iPhone på linkene her under skærmen. Video kan N8 naturligvis også optage, og det er i HD-kvalitet. Det ser godt ud på en stor computerskærm. Noget unikt ved N8 er, at den er HDMI-stik, så man med kabel let og hurtigt kan koble den til et fladskærm derhjemme for at vise billeder eller video, eller måske spille spil på en større skærm. Mange telefoner i dag kan kobles til TV via teknikken DLNA, men det sker trådløst, og så skal ens TV også have DLNA-teknikken. Det er unægtelig meget lettere bare lige at koble et kabel til. I øvrigt er der også et rigtig fikst billede- og videoredigeringsprogram. Til billeder kan man redigere farver, lys, kontraster og den slags, mens man hurtigt kan klippe i videooptagelser. Det fungerer fint lige til at stramme op i et videoklip, man har lavet. Skærmen er ellers rigtig god i brug, blandt andet til at skrive sms'er er den rigtig god med hurtig reaktion. At tasterne er gode skyldes også, at de er dejligt store. Og en anden basal ting som opkald klarer den også helt problemfrit.
Android-telefoner er dog typisk koblet bedre op til sociale tjenester som Facebook, hvor kontaktbogen suger alt info fra Facebook, så man automatisk får nyeste mobilnummer og billede af personen. Med Note kan man gøre noget lignende manuelt, men det fungerer ikke helt så smidigt. Note har ellers en fin nok Facebook-app, hvor man let kan uploade billeder, se opdateringer fra venner, lave egne opdateringer og alt det, man normalt bruger Facebook til. Er Nokia så tilbage med deres N8? Ja, jeg synes faktisk, at det er deres bedste mainstream-mobil til dato. Jeg synes dog stadig, at deres N900, den mere nichede model, er deres bedste. Og N8 er altså ikke helt på niveau med topmodeller som iPhone, Samsung Galaxy S og den kommende HTC Desire HD. Nokia kunne have været stolte af deres N8, hvis det var kommet på gaden for 2 år siden. Men i dag så lægger den sig altså bare lidt i midterrabatten for mobiltelefoner. Men den skal nok blive en stor sælger alligevel, for den kommer til at få en rigtig god pris. Den kommer til at lande på mellem 3.000 og 3.500 kroner, og så kommer Nokia også til at markedsføre den rigtig aggressivt. Men alt taget i betragtning, så lander vi på 7 ud af 10 i karakter for N8. Det er ordene for nu. Vi ses. Hej hej. Thank you.